Det næste punkt på dagsordenen er første behandling af lovforslag nr. L 63. Forslag til lov om ændring af lov om retssikkerhed og administration på det sociale område og sundhedsloven. Der bliver altså talt for meget stadigvæk i salen. Jeg beder om, at man går udenfor, hvis man skal tale her, Bent Bøgsted. Vi starter forhandlingerne. Først er det fru Birgitte Vind, Socialdemokratiet. Værsgo. Tak for det. For præcis en uge siden, der stod jeg også på denne talerstol, og der talte vi om, at vi i Socialdemokratiet ønsker at afbureaukratisere og regelforenkle den offentlige sektor. At gøre livet nemmere for medarbejderne ude i kommunerne, men også at borgerne oplever en nærværende og meningsfuld offentlig sektor. Og at vi her i salen har stort medansvar for, at virkeligheden netop ser sådan ud. I sidste uge handlede det om forlængelse af frikommuneforsøg. I dag handler det om, at det skal være nemmere at udveksle oplysninger visse steder i det offentlige. For borgernes skyld, så de oplever en bedre koordineret og mindre silotænkende offentlig sektor. Men også for, at medarbejderne ikke skal bruge den tid, de har for lidt af, til indtastning, registrering og opslag i databaser. Lovforslaget i dag indeholder flere forslag. Første del er jo ikke ligefrem et nybrud, men en rettelse, der skal rette op på en uhensigtsmæssig konsekvens af, at kommunerne registrerer anderledes. For tidligere var det jo sådan, at der var mulighed for, at kommuner kunne udveksle oplysninger om indlæggelse og udskrivning fra sygehuse, hvis borgeren modtog støtte efter kapitel 16 i serviceloven, for eksempel hvis de får hjemmehjælp. Men i dag registrerer kommunerne ikke længere, at man får støtte efter kapitel 16, hvis man også samtidig med bor i et botilbud efter paragraf 107 eller 108. Og siden det kun er lovligt at udveksle oplysninger, hvis borgerne får støtte efter kapitel 16, ja, så kan vi jo nok se, at der er noget helt galt. Og det problem, det får vi så rettet op på i dag, så borgerne i botilbud også kan få udvekslet deres oplysninger og opleve en koordineret offentlig sektor, som det tidligere har været tilfældet. For det andet har virkeligheden også indhentet lovgivning, når det kommer til, hvad det vil sige at modtage behandling i sygehusvæsenet. I dag skal man være indlagt, før der udveksles informationer mellem kommuner og sundhedsvæsen. Men samtidig med er det jo også sådan, at man kan være i ambulant behandling i op til 72 timer, uden at man sådan set er indlagt. Og hvis man for eksempel kun i situationstegn har været i ambulant behandling i op til 3 dage, så er der ingen udveksling af informationer mellem sygehus og kommune. Det er uhensigtsmæssigt, når det kommer til at tale om så potentielt lange forhold. Med lovforslaget vil der fremadrettet ikke skelnes imellem, om borgernes sygehusophold er en del af akut ambulant behandling eller en indlæggelse. Og det sidste, vi skal konfirmere med det her lovforslag, det er, at det foreslås, at ældre, deres pårørende og deres behandlere kan få et bedre overblik over både aftaler i sundhedssektoren og for eksempel, hvornår borgeren modtager hjemmehjælp. Det vil fremgå i sundhedssektorens system aftaleoversigten, og så kan sundhedspersoner, hvis det er nødvendigt i forbindelse med borgerens aktuelle behandling, se borgerens aftaler på tværs af sektorer, blandt andet for at undgå dobbeltbookninger. Det er også en bedre hjælp til borgerne. Med den her lov, der kan der få stor betydning, det kan få stor betydning for den enkelte, men ikke mindst så vil ældre også kunne opleve en offentlig sektor, der snakker sammen på tværs af siloer og organisatoriske skel. Skel og siloer, som jeg egentlig ikke tror, at borgerne sådan bekymrer sig så meget om, men som betyder rigtig meget for deres oplevelse af mødet med den offentlige sektor. Med vedtagelsen af lovforslaget, så tager vi et lille, men også et vigtigt skridt til at leve op til det medansvar, som jeg startede med at slå fast, at den offentlige sektor skal opleves nærværende og meningsfuld af borgerne, men samtidig med skal den også drives effektivt og sikkert. Og derfor så kan Socialdemokratiet støtte lovforslaget. Tak for ordet. Tak til ordføreren. Der er ikke nogen kort bemærkninger, og det betyder, at vi kan gå videre i ordførerrækken. Det bestemmer du. Men jeg synes, det er en god idé, men det er ikke nogen påbud. Så siger vi velkommen til Malene Ambo-Rasmussen, Venstre. Værsgo. Tak for ordet, formand. Da Sten Knudt, som er ordfører for forslaget, desværre ikke kan være til stede i salen i dag, så taler jeg på Venstres vegne. Kort opresumeret, så gør forslaget fra regeringen det lettere at udveksle personoplysninger på tværs af offentlige myndigheder. Forslaget går konkret på 2 væsentlige ændringer. Den ene er, at det bliver lettere at udveksle oplysninger med det såkaldte sygehusadvice mellem sygehus og kommune for visse borgere, der har været tilknyttet botilbud eller modtaget støtte under bestemte dele af socialretlig lovgivning.
Herudover handler det om at inkludere flere særligt ældre borgere i aftaleoversigten i det nye IT-system, udviklet af Sundhedsdatastyrelsen, der giver mulighed for, at sundhedspersonale lettere kan få overblik over aftaler på tværs af myndigheder. Venstre mener kun det positivt, at det bliver lettere at koordinere og dele oplysninger på tværs af offentlige myndigheder. Med automatisk udveksling af personoplysninger og øget digitalisering, så frigiver vi ressourcer til, at sundhedspersonale kan koncentrere sig om deres kerneopgaver frem for dobbeltarbejde. Det er både til gavn for borgere, for personalet og for samfundskassen. Vi noterer os, at der udtrykkes enkelte bekymringer i høringssvarene om beskyttelsen af personlige oplysninger. Det handler om retten til at trække samtykket til deling af personoplysninger tilbage. Hertil også, hvor nemt det er at tilbagetrække samtykket, hvem der kan gøre det, hvis ikke borgeren selv kan, og hvor det kan gøres, om det er online, telefon eller så videre. Vi mener dog, at regeringen har imødekommet de bekymringer på en tilfredsstillende måde i det endelige lovforslag. Og tilbage står altså et lovforslag, som er til gavn for både borgere, for samfundspersonale og for velfærden. Det kan vi i Venstre kun støtte, og jeg kan i hvert fald meddele, at vi bakker op om forslaget. Tak til ordføreren. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Tak for det. Og vi går videre i ordførerrækken til fru Karina Adsbøl, Dansk Folkeparti. Værsgo. Tak for det. Formålet med det her lovforslag er at understøtte et bedre tværsektionelt samarbejde mellem sundhedssektoren og kommunerne, som særligt skulle være til gavn for vores ældre. Der foreslås en forbedring af mulighederne for at udveksle beskeder, en såkaldt sygehusavid, mellem sygehus og kommune, når en borger, der modtager hjælp og støtte efter visse dele af den socialretlige lovgivning, bliver indlagt på eller udskrevet fra et sygehus. Det kan godt være rigtig fornuftigt at sikre borgeren den bedste behandling. Det er derfor også vigtigt for Dansk Folkeparti, at borgeren selvfølgelig bliver gjort opmærksom på dette og samtykker til det. Med lovforslaget vil også borgere, der har ophold i et midlertidigt botilbud efter serviceloven paragraf 107 eller et længerevarende botilbud efter serviceloven paragraf 108 blive omfattet. Størstedelen af borgerne har været omfattet af ordningen tidligere, men er det i praksis ikke længere grundændringer i kommunernes registreringspraksis? Og det tænker jeg, at ministeren måske kan svare på, hvorfor de ikke er det længere, og hvorfor man har lavet de ændringer. Men derudover foreslås det også, at der fremadrettet sendes sygehus, at vi, uanset om borgerens sygehusophold er en del af akut ambulant behandling eller en indlæggelse modsat i dag, hvor det alene sendes i forbindelse med indlæggelser. Forslaget er begrundet i, at en borger i dag kan modtage ambulant behandling på et sygehus i op til 72 timer uden at være indlagt. For det andet foreslås der en række ydelser efter serviceloven, der særligt gives til ældre, herunder hjemmehjælp, omfattes af sundhedssektorens system, altså i aftaleoversigten. Det vil give mulighed for, at borgeren selv og med fuld magt, borgerens pårørende kan få et overblik over borgerens aftaler, ikke kun i sundhedssektoren, men også hvornår borgeren for eksempel modtager hjemmehjælp. Lovforslaget vil også give mulighed for, at sundhedspersoner, hvis det er nødvendigt i forbindelse med borgerens aktuelle behandling, vil kunne se borgerens aftaler på tværs af sektorer, blandt andet for at kunne undgå dobbeltbookning og bedre kunne hjælpe borgeren. Jeg kan se, at regeringen efter de indkomne høringssvar har givet borgeren en ret til at frabede sig indhentning af oplysninger, en såkaldt spærrebestemmelse, samt at borgeren skal informeres om retten til at frabede sig indhentning af oplysninger, og det kan ske på sundhed.dk. Men jeg kunne godt tænke mig, at ministeren vil svare på, hvad der sker, så frem borgerens ønske ikke bliver efterlevet. Hvilke konsekvenser har det, hvis borgeren har frabedt sig indhentning af oplysninger, og det alligevel er sker? Og så er der så hele problemstillingen i forhold til ikke-digitale ældre. Der vil vi i Dansk Folkeparti gerne hejse et flag for, at det er vigtigt med kommunikationen herunder deres rettigheder og muligheder. Derudover kunne det også være interessant at høre ministeren om, hvorfor det ikke er udgangspunktet, at så frem man som modtager af sundhedsydelser og hjemmehjælp starter med at samtykke frem for, at man skal ind og frabede sig det, hvis man ikke ønsker det. Efter hegnspælene er kommet ind, og man har været lydhør over for høringsparterne, er vi også indstillet på at kunne tilslutte os forslaget. Tak for ordet. Tak til ordføreren. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Nej, der er ikke nogen krav, men det er venligt at gøre det. Godt. Og så er det fru Kirsten Normann Andersen, SF. Værsgo. Tak for det, og tak for ordet.
I SF er vi også overordnet positive over for forslaget, som vi skal behandle i dag, og som allerede er gjort rigtig godt rede for af mine tidligere kolleger her fra talerstolen. Koordinationen mellem kommune og sygehuse, når en borger kommer på sygehuset, enten akut eller planlagt, er vigtig. Vi støtter forslaget om et samlet overblik, som kan understøtte et bedre digitalt samarbejde til gavn for patienter og for pårørende og for sundhedspersonale. Faktisk mener vi, det er hele forudsætningen for det nære og det sammenhængende sundhedsvæsen, som vi jo taler om hele tiden, og som vi stadigvæk mangler at komme i mål med på en række punkter. Det skaber et bedre samspil i behandlingen af borgerne, som både er omfattet af serviceloven og sundhedsloven, når borgere og pårørende kan få samlet overblik over aftaler, og når kommunen modtager oplysninger om borgerens indlæggelse og udskrivning, ligesom sygehuset får kontaktoplysninger på kommunen. Men vi har også brug for et serviceeftersyn i forhold til, om sundhedsydelser de har snedet sig ind i serviceloven. Og det vil vi også vende tilbage til på et senere tidspunkt. Det er samtidig positivt, at det er sikret, at patienter har mulighed for ikke at give samtykke til overlevering af oplysninger. Det er en vigtig del i forslaget, synes jeg. Borgeren skal altid inddrages i samtykke om deling af oplysninger, og det skal være muligt til enhver tid at trække et samtykke tilbage. Samtidig skal vi sikre os, at borgeren og eller de nærmeste pårørende er bevidste om, hvad der fremgår af aftaleoversigten, og dermed hvad kommunen og sundhedspersonalet har adgang til. SF stemmer for forslaget, men samtidig håber vi også, at Folketingets partier vil tage rigtig positivt imod B50, som netop er fremsat i dag, et beslutningsforslag fra SF, som skal sikre borgerne større åbenhed og gennemsigtighed i forhold til deres journaler i den kommunale ældrepleje, så spørgsmål om digital gennemsigtighed ikke kun bliver et spørgsmål mellem de forskellige myndigheder, men faktisk også bliver et spørgsmål mellem borgere og system. Det håber jeg, at vi kan få lejlighed til at drøfte senere, men indtil videre så støtter vi forslaget, som er fremsat her. Tak til ordføreren. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Det er godt. Tak skal du have. Og vi går i videre ordførerrækken til fru Christina Thorholm, Radikale Venstre. Tak for ordet. Radikale Venstre bakker også op om lovforslaget, som lovændringen giver i højere grad sikrer en koordination mellem kommuner og sygehus, når borgere har ophold på en midlertidig og længerevarende botilbud. Vi stiller spørgsmål til, hvorfor botilbudslignende tilbud oprettet efter 105 og friplejeloven ikke sikres og skrevet ind i lovforslaget, da der også her bor borgere, der i lige så høj grad er afhængige af koordinering mellem sygehus og kommuner. Vi mener også, at lovforslagets fokus på at sikre oplysninger deles og vil være en hjælp for at støtte til ældre borgere med funktionsnedsættelser, når oplysningerne integreres i den digitale kalender aftaleoversigten. Med aftaleoversigten kan borgeren selv eller en pårørende med fuldmagt få overblik over sine aftaler til sundhedsvæsenet. Vi mener, at vi i udvalgsarbejdet skal over, hvornår borgeren er omfattet af det tilbud, og det ikke sker automatisk. Vi er enige i, at aftaler om misbrugsbehandling ikke skal indgå i aftaleoversigten af hensyn til borgerens privatliv. Spørgsmålet er, hvilke ydelser, der er omfattet af lovgivningen, skal i første omgang være sundhedsydelser, fordi det er der, at koordineringen er allervigtigst. Vi lægger vægt på, at borgeren giver samtykke, og der er mulighed for at spærre adgang. Og dermed endelig er vi meget opmærksom på, at borgere, der er digitalt udsatte, at der tages de nødvendige hensyn, og at pårørende gives mulighed for at indsigt i aftaleoversigten. Tak for det. Der er en kort bemærkning, fru Malene Ambo-Rasmussen. Det er måske en fejl, men der er blevet tryk på knappen. Skal vi betragte det som en fejl? Ja. Det gør vi. Tak til ordføreren. Og vi går videre i ordførerrækken til fru Pernille Skipper, Enhedslisten. Så er du kommet til skade. Ja. Det var en rigtig lid læge. Nej.
Enhedslisten kan også støtte det her lovforslag, som flere ordfører har sagt. Så letter det nogle kommunikationsveje, det sikrer, at vi får lukket nogle huller, og det gør det også nemmere for borgere at holde et overblik over de kontakter, de har i sundhedsvæsenet og i kommunen. Så der er ikke nogen tvivl om, at det er et lovforslag, vi også vil støtte. Jeg tror, jeg vil undlade at gennemgå det en gang til, som de andre ordfører her, men bare sige, at Enhedslisten bakker op om lovforslaget, som det ligger. Det takker vi for. Tak til fru Pernille Skipper. Og så er det fru Mette Abildgaard, Konservativ Folkeparti. Værsgo. Tak for det. Jeg kan starte med at tage dramaet ud af min tale indledningsvis ved at afsløre, at vi også i det Konservative Folkeparti stemmer for det her lovforslag. Jeg skal også, ligesom fru Pernille Skipper, undlade at gennemgå det slavisk. Det er der andre af mine gode kolleger, der har gjort glimrende startende med Birgitte Vind. Gode pointer tilføjet senere hen. Første omgang det her i forhold til de ikke-digitale ældre, som Dansk Folkepartis ordfører, fru Karina Adsbøl, var inde på, er vi også i det Konservative Folkeparti optaget af. Men vi bakker op om lovforslaget her. Tak til ordføreren. Ingen korte bemærkninger, og det betyder, at vi er kommet til næste ordfører. Fru Mette Thiesen, Nye Borgerlige. Ligesom nogle af de tidligere ordfører, vil jeg også sige, at jeg heller ikke vil stå og gennemgå hele lovforslaget. Jeg kan tilslutte mig de pointer, som blev fremlagt af Dansk Folkepartis ordfører, fru Karina Adsbøl, men Nye Borgerlige støtter også lovforslaget. Tak for det, og heller ikke det gav anledning til kort bemærkninger. Og der er ikke flere ordfører, som har bedt om ordet, hvorefter ministeren får lejlighed. Værsgo til social- og ældreministeren. Tak for det, formand. Jeg vil gerne kvittere for modtagelsen af lovforslaget her i salen og den gode debat, vi har haft her i dag. Det er jo et lovforslag, der har til formål at sikre bedre koordination mellem kommuner og sundhedssektor til gavn for borgerne. Og jeg er med på, at det ikke er en revolution, men det er dog et lille skridt imod at fremme sammenhæng på tværs og dermed gøre en forskel, ikke mindst for de ældre, der i dag kan have vanskeligt ved at have overblik over aftaler og hjælp fra kommune og sundhedssektor. Med lovforslaget så skaber vi klarhed og overblik for den enkelte ældre og den ældres pårørende, så udvalgte aftaler i kommunen, f.eks. hjemmehjælp, kommer ind i en samlet oversigt sammen med aftalerne i sundhedssektoren. Det gør en forskel, hvis man bliver indlagt og kan være rigtig dårlig, eller hvis det er svært at holde styr på, hvornår det nu er, man har aftaler på sygehuset og får sin hjemmehjælp. Det kan også være et rigtig godt værktøj for pårørende, som får adgang til det. Samtidig giver vi også et værdifuldt redskab til sundhedspersonerne, som får mulighed for at planlægge og blandt andet undgå dobbeltbooking. Og det er en lille ting, men det betyder noget i det store billede for medarbejderne i sundhedssektoren, at oplysningerne deles automatisk, så bliver koordinationen ikke en ekstra opgave, man skal bruge tid på, hvor man skal bruge tid på at ringe rundt for at få de nødvendige oplysninger og få tingene til at hænge sammen. Vi mindsker presset for udeblivelser og dobbeltbookinger, der skal ændres. Det synes jeg er rigtig godt, vi gør, og vi gør det selvfølgelig med respekt for og sikring af beskyttelsen af den enkelte borgers personoplysninger. Jeg vil til sidst lige gøre opmærksom på, at jeg forventer at fremsætte et ændringsforslag, så i krafttrædelsesdatoen for den del af lovforslaget, der vedrører aftale oversigten udskydes fra den 1. januar til 1. marts næste år. Og det skyldes, at Sundhedsministeriet har givet besked om, at IT-systemet ikke når at blive færdigt til 1. januar, så det er en ganske lavpraktisk årsag til det. Jeg står selvfølgelig til rådighed for spørgsmål i udvalgsbehandlingen og kan sige som svar på det, Dansk Folkeparti spurgte om her, at baggrunden for, at vi i forhold til diskussionen om sygehuset, vi er, at kommunerne registrerer på en anden måde nu end tidligere. Og tidligere der registrerede man, når man var borger på paragraf 107 og 108 tilbud, både det og så hvad man fik af ydelser efter paragraf 16 af serviceloven. Det er man gået bort fra i kommunen. Nu registrerer man kun opholdet på paragraf 107 og 108, også selvom borgeren måtte få for eksempel hjemmehjælp. Så det var kommunen, der har ændret deres registreringspraksis, som gør, at vi har brug for at ændre i det her. Men lad os bare få det uddybet eller udfoldet, belyst yderligere i udvalgsbehandling. Og også til
Til det andet spørgsmål, som ordføreren fra Dansk Folkeparti stillede, så hvis der er spærret, altså hvis man har anvendt sin spærrebestemmelse, og ordføreren spurgte, hvad sker der så, hvis der er nogen, der kigger, jamen så fremgår de oplysninger ikke. Det er simpelthen det tekniske setup, at hvis man anvender spærrebestemmelsen, så fremgår oplysningerne ikke. Skulle der være nogen, der på en eller anden måde går udenom i systemet og alligevel kigger, så er det strafbart på lige fod med de regler, der gælder på det her område. Og lad os endelig også bare få det uddybet i udvalgsbehandlingen. Så med det, tak for behandlingen, og jeg ser frem til udvalgsbehandlingen. Der er en kort bemærkning, fru Malene Ambo-Rasmussen. Er det igen en forkert tryk? Nej, det er mig, der simpelthen læser forkert. Undskyld, men fru Kirsten Normann Andersen. Hun vil gerne sige noget. Tak for ordet. Og tak for forslaget. Jeg synes, det er et vigtigt forslag. Som jeg også sagde i min ordførertale, så kunne jeg godt have tænkt mig, at det var lidt mere omfattende. Og jeg kan høre, når det nu bliver udsat et par måneder, at så kunne der måske være plads til også at kigge på nogle af de andre overvejelser, for eksempel muligheden for at få adgang som borger i kommunen til, hvad det så er for nogle optegnelser, det kommunale sundhedspersonale laver omkring den videre behandling, som jo ofte foregår i kommunerne i dag i regi af sundhedsvæsenet. Når jeg er indlagt på sygehuset, så kan jeg gå ind i patientjournalen og se, hvad forskellige sundhedspersoner har noteret sig om mit ophold på sygehuset eller hos den praktiserende læge. Men så når jeg kommer hjem i kommunen, så er den adgang der ikke i forhold til, hvordan at kommunen følger op. Så hvad tænker ministeren om, at man måske i virkeligheden også skulle udfolde det her forslag, så det er en mulighed, at man netop får adgang til de her oplysninger, når man kommer hjem i kommunen også? Minister, værsgo. Tak for det. Ja, altså man kan sige, der er jo nogle forskellige hensyn, der skal tages, når vi taler om deling af den enkelte borgers oplysninger og borgers ret til også at beskytte sine personoplysninger. Og man kan sige, det her lovforslag handler jo så helt konkret om at rette op på en uhensigtsmæssighed, der opstod i forlængelse af, at kommunerne har ændret deres registreringspraksis. Og det spørgsmål, jeg hører ordføreren stille, er i virkeligheden lidt bredere, og en diskussion, jeg gerne tager. Og jeg mener også at have set lige ud af øjenkrogen, at der er blevet stillet beslutningsforslag fra ordførerens parti, som vedrører præcis der med indsigt i oplysninger. Jeg synes, det er en relevant og interessant diskussion, og har jo også selv derude stødt på de udfordringer, det giver, at der er systemer, hvor man ikke har adgang til oplysningerne på tværs. Både i forhold til medarbejderne, men som jeg hører ordførerne også ud fra et borgerperspektiv, synes jeg bestemt en relevant diskussion. Bare ikke lige regi af det her konkrete lovforslag, men jeg tager meget gerne de drøftelser med folketingspartier. Kirsten Normann Andersen. Jamen, jeg har det fint med også at tage tingene i etapper. Sådan arbejder vi jo tit herinde, men så til det dyre forslag, fordi at en af udfordringerne er jo også, når vi kigger på den digitale del i sundhedsvæsenet, at det er et meget bureaukratisk system, fordi man ofte skal konvertere informationer, for eksempel fra det fælles medicinkort til Cura, som kommunerne kører med, og omvendt til noget andet i regionerne, som også har været deres system. Hvilke overvejelser gør regeringen sig i forhold til at få et fælles system, så man slipper for alle de her konverteringer af data, som faktisk også kan minimere antallet af risici? Ordfører? Jamen, minister, undskyld. Jeg tror, jeg skal lade være med at gå sådan alt for dybt ind i den bredere diskussion om patientjournaler og fælles medicinkort osv., for det ligger jo lige, må man sige, om ikke i kanten, så vil faktisk helt uden for mit ressort. Men den problemstilling, som man jo også møder kommunalt, at medarbejderne er i forskellige systemer, nogle er i fælles medicinkort, nogle er i den del af dokumentationssystemet, der handler om sundhedsloven, andre er kun i servicelovsdelen, det giver fuldstændig ubetinget nogle ulemper derude og noget bureaukrati. Så det er jeg meget optaget af, at vi ser, hvad vi kan gøre ved. Om det så er ved at sørge for systemer, der kan integreres bedre, tale bedre sammen, eller hvad der er løsning, det tror jeg også kommer for vidt at have en diskussion om her i regi af det her lovforslag. Så er det fru Christina Thorholm. Værsgo. Ja. Jeg stillede spørgsmålstegn ved, at man taler i de midlertidige, de længerevarende botilbud, men man ikke taler ind i de botilbudslignende tilbud, ligesom friplejehjemmene, hvor man tænker, at det er de nøjagtigt den samme målgruppe, der kan bo på de tilbud. Så hvad er forskellen, når man nu fremsætter det her lovforslag? Minister? Tak for det. Jeg skal nok også komme med et skriftligt svar på spørgsmålet, men jeg er næsten sikker på, at svaret er, at det er fordi, her registrerer kommunerne faktisk stadig ydelser efter kapitel 16. Så her er der ikke
en ændret registreringspraksis. Jeg kan lige kigge ned på mine embedsfolk. Og vi svarer, det er korrekt, kan jeg se. Så jeg vil også gerne svare på det skriftligt. Men det er simpelthen, fordi her har kommunernes registreringspraksis ikke flyttet sig. Så der er det stadig muligt. Et spørgsmål mere? Nej. Og lydløs kommunikation fungerer også i folketingssalen. Vi siger tak til ministeren. Og der er ikke flere, som har bedt om ordet, da forhandlingen sluttet. Jeg foreslår, at lovforslaget henvises til Social- og Ældreudvalget. Og hvis ingen gør indsigelse, betragter det som vedtaget. Det er vedtaget.